Njom, njom, njom. Du smasker så meget. Du siger, eddermame, jeg smasker. Det gør du også, når du sidder og spiser. Nej, Skal alle vise, hvordan man spiser ordentligt. nej. Igor, ved du hvad? Du siger, jeg smasker. Jamen, det gør du ikke selv. Gider ikke at høre på det mere. Nu er der simpelthen blod ud over det hele på grund af dig. Fordi jeg smasker. Jamen, det kan du ikke bare gå og sige til mig. Jo, jeg kan. Fordi ved du hvad? Jeg smasker eddermame ikke. Jamen, jeg kan da se, det kan jeg da høre, du gør. Nej. Du smasker sådan her. Nej, jeg gør ej. Nej. Det hedder en tydermagneter. Jamen, det her det er da meget mere bedre. Bobble Prando. Ja. Men ved du hvad? Du smasker i helvede til. Mesterplan. Ej, hvad sagde du? Ikke noget. Master Bobble Prando, eller hvad? Bum, bum, headshot, motherfucker. Nej. Du siger simpelthen, at jeg smasker. Men det er bare, du selv hører. Ved du hvad? De skifter eddermame ud med onions. Se virkelig. De smasker ikke. Simpelthen for dårligt, vi gør. Og se, nu prøver du for at lave en baggrund med M&M's. Og nu kunne man se dig i baggrunden. Fordi du smasker så meget. Du smasker, når du går helt ind foran kameraet. Gider ikke engang at have, du filmer det her. Altså, jeg synes faktisk, jeg stopper nu. Ja, jeg er helt enig. Jeg gider faktisk heller ikke være sammen med dig. Nej, se, Sebert. Ja. Gå hjem med dig.